Hej og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og så nu, hej, velkommen til. Mit navn er Sandra. Og i dag der skal vi lave goodiebox anmeldelse for april måned. Og hvis det ser ud som om at jeg fryser, så fryser jeg rent faktisk. Jeg synes det er lidt småkoldt. Vi havde en super dejlig dag i går, og så regner det og trist og det blæser og det bare det er bare sådan vejr, I kender det. Det danske vejr. Men der skal vi simpelthen kigge for goodiebox for april måned. Og her i der har vi faktisk nogle ting, som jeg synes er gode. Så har vi lige et par enkelte, hvor jeg tænker, det kunne jeg måske godt have været uden. Men skal vi bare hoppe ind i det? Jeg kommer til at kigge ned i min telefon nogle gange. Ja, vi har jo den her folder med, og min telefon er jo sådan set min folder nu. Så jeg har taget min video op, hvor jeg har vist jer, hvad der er i den her boks her. Så til jeg kigger ned, så er det simpelthen for at se, om jeg får rækkefølgen af, hvordan det står her på. Og også priser og sådan noget. Så skal vi bare hoppe ind i det. Det allerførste, vi har, det er den her Dr. Botanical, det er deres Lemon Superfood All-in-One Rescue Butter. Det her er en ting, der står til 134 kroner. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes faktisk, at den er rigtig, rigtig god. Altså, jeg synes virkelig, den er god. Altså, jeg har ikke brugt sådan super meget af den, men jeg har da brugt en lille chat af den. Jeg må indrømme, at jeg var sådan lidt skeptisk, fordi som jeg nævnte i min unboxing af den her bokser, det var, at jeg har prøvet en maske derfra, fra det her mærke af, og der var jeg bare overhovedet ikke fan af det. Men den her, den er bare helt anderledes. Den dufter sådan lidt syrlig, sødt. Sådan noget citrus, lemon noget. Dufter fantastisk. Derover så synes jeg rent faktisk, at den giver god fugt. Den ligger ikke oven på huden. På samme måde som andre cremer kan gøre. Hvis I er lidt tykke, så kan den ligge sig ovenpå og være sådan en maske. Det synes jeg slet ikke, den her gør. Derover så synes jeg rent faktisk, at selvom man anbefaler den på en køleskab, synes jeg faktisk også, at den fungerer uden for køleskabet. Jeg har ikke haft sådan her på køl på noget tidspunkt. Jeg synes virkelig, at den ligger. Og så lidt, hvor kan man bruge den her hen? Man kan faktisk bruge den overalt. Der er rigtig mange, der bruger den om natten, som en natmaske, og så tager de den af. Altså, jeg bruger den som en dagcreme, og jeg tager den ikke af. Jeg synes virkelig, at den fungerer godt. Den får ikke min hud til at være sådan fedtet eller noget. Jeg synes virkelig, at den er god. Så den her, den kunne jeg godt finde på at købe igen, tror jeg. Nu skal jeg lige bruge den her op. Det kan være, at min mening ændrer sig, men jeg synes virkelig, at den er god. Godt. Det næste, det er nok et produkt, I kan huske, fordi jeg kunne ikke komme ind i den i videoen. Det er den her. Det er pastaen og motar. Anden motar, skulle jeg sige. Og motar. Det er deres Pure Hyaluron Serum. Altså, jeg havde en kamp med den her, og jeg havde det rigtig længe. Lige indtil jeg faktisk opgav og gav den til Claus, fordi jeg tænkte bare, at det her ikke passe. Hvorfor er jeg så svag ikke engang at komme ind i den? Det viser sig. Man skal bare lige vride den, så man faktisk knækker den, og så tager man den af. Ja. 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 Så hvis du har problemer med at komme ind i den, så er det så, man kommer ind i den. Men den her er faktisk rigtig fin. Altså, det her det er et meget interessant produkt. Man gør sådan her, altså der kan godt komme ud, uden at du trykker i bunden, men der er ligesom sådan en blød bund her, du kan trykke på, og så kommer produktet ud. Det her, det er en vildt fugtgivende serum. Jeg har faktisk imponeret over, hvor meget fugt der er i den. Den mærkes lidt ligesom vand faktisk, men den giver bare masser af fugt. Den sætter sig ikke mærkeligt oven på huden. Man skal lige vente 2 minutter, inden man putter sin dagcreme på, for så kan den ligge sig ovenpå, men derudover synes jeg faktisk, den er rigtig god. Så den er faktisk rigtig fin, men jeg tror ikke, jeg kommer til at købe den, fordi jeg har andre serum, jeg faktisk kan lide mere end den her, men jeg synes faktisk, den er rigtig god. Den står til 325 kroner for 30 ml. Det er selvfølgelig en pris, der er deroppe af, men jeg synes, den er pengene værd. Så har vi Maske Me Up Spot On Pads. De her små fine fætre her, man putter på, hvis man har en fin lille ven, som jeg nogle gange lider af, og det gør andre sikkert også. Altså, det er meget normalt at have et eller andet. Der er sådan 2 forskellige størrelser i. Der er en stor, og så en lille. Som I kan se, så har jeg faktisk brugt 3 af hver, og det er simpelthen også for at give det en færre chance. Altså, jeg ved godt, I siger, at der er det her celiac acid på, eller pokker det hedder, det der ligesom skulle gå ind og arbejde på bumserne. Men jeg må indrømme, at jeg synes rent faktisk ikke, at den virker. Jeg synes ikke, at den gjorde, at min bums, eller min fine ven, i mit ansigt, kalde hvad du vil, forsvandt hurtigere den årsag. Jeg synes ikke, den gør noget. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, den er pengene værd. Den står til 99 kroner for sådan en pakke der, hvor du får 22 pads i. Jeg synes, det er dyrt. Jeg synes, det er rigtig dyrt. Når jeg ved, at man kan få sådan en spot-on gel til billigere penge, som var meget, meget længere tid end den der, og som faktisk virker meget bedre. Så jeg synes ikke, at den er pengene værd. Det synes jeg ikke. Det næste, vi har, det er den her Mud Mask Leave Me On Spring Mask. Det her, det er med SPF 10.
Det er en, der går ind og lysner og reparerer huden, den beskytter huden, og den opbygger huden, og alt det her, så giver den fugt. Altså, jeg ved det ikke, jeg har brugt den en enkelt gang. Og jeg synes, at den en gang, jeg har brugt den, er faktisk ret god. Men jeg skal ikke til at make up ovenpå den, har jeg fundet ud af. Den her, den bowler op, eller bowler, altså den begynder sådan at flække af, og det synes jeg faktisk ikke er særlig pænt. Det her, det er en maske, man skal bruge for sig selv. Og så har jeg brugt den to gange, fordi jeg har brugt den en gang med make-up, og så en gang uden. Ja, det er ret sikker på. Og derover så er der faktisk sådan, at jeg ikke har make-up på, at jeg tog på arbejde. Når jeg så gjorde sådan her sidst på dagen, så er det som om, at den lå oven på huden, og sådan kunne så nærmest nuller den af. Det synes jeg ikke sådan super godt om. Men derover synes jeg faktisk, det er en god maske. Altså, jeg følte, at den gjorde noget for min hud, men jeg tror bare lige, at jeg skal finde en måde at bruge den på først. Jeg kan ikke huske, om jeg har renset min hud på en ordentlig måde, da jeg har brugt den, eller bare med micellar water. Det har rigtig meget at sige, om man har fedt i ansigtet. Men den er fin, det er den, men det er ikke en, jeg kommer til at købe. Jeg kommer til at bruge den her op, men jeg kommer ikke til at købe den igen. Den står til 289 kroner. Ja, det er selvfølgelig en pris at op af, men jeg synes, at den er fin. Sidst men ikke mindst, så har vi den her E-Cooking Cleansing Gel. Den her, den står til 189 kroner for 200 ml, og der er 125 ml i den her. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes rent faktisk ikke rigtigt, at den her den sådan er super god. Eller jo, det gør jeg. Den ene årsag er selvfølgelig, at det her det er til normal og fedtet hud. Jeg har normalt til tør hud. Så det er jo fuldstændig i den anden ende af spektret. Men jeg oplevede rent faktisk, når jeg brugte den her, så gjorde jeg det, at jeg selvfølgelig brændte med den her. Men så tog jeg min fugtgivende skin tonic. Jeg tog en fugtgivende serum eller et eller andet, og så en fugtgivende dagcreme, så synes jeg rent faktisk ikke, at den ødelagde min hud. Jeg fik ikke bumser af det, så det var en god ting. Jeg har brugt den her en 2-3 gange, så jeg har selvfølgelig ikke brugt den i længere tid. Og jo, jeg burde egentlig have brugt noget mere for at danne mig en god mening om den, men jeg synes rent faktisk, når man sådan ser på det på den måde, så synes jeg rent faktisk, den er god. Altså jeg synes, den gjorde noget, den ødelagde ikke min hud, den gjorde den heller ikke tør på nogen måde. Så jo, jeg kunne godt finde på at bruge den her op, men jeg kommer ikke til at købe en ny en, fordi det er ikke min hudtype, den er til, men jeg synes, den er fin. Okay, og sidst men ikke mindst, så har vi det der Stimerol Mini Mints, og det var sådan en lille gave. Altså, det var sådan noget med passionfrugt, tror jeg faktisk, det var. Jo, den er fin nok, altså, det er jo ikke noget exceptionelt. Det smager af passionfrugt, og det er det. Så det var sådan set lige den lille ting, jeg fik med, som jeg så har haft i min taske og har taget, hvis jeg sådan har følt, at jeg har behov for et eller andet. Jeg har fået meget tør hals i min graviditet. Ekstremt tør hals. Faktisk til det punkt, jeg troede, jeg var syg. Så jeg blev indlagt. Fordi at jeg også havde fået forstoppelse. Så det var jo bare perfekt, og så røg jeg op på corona-afdelingen, fordi at jeg nævnte, at jeg havde været snottet og sådan noget, og så var det bare sådan lidt alarm, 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 i stedet for at bare sige, okay, fint nok. Vi tjekker der lige, og så ser vi, hvad der er. Nej, jeg røg på corona-afdelingen. Så jeg har brug for et eller andet, der kan smøre om her. Så synes jeg også, de bestiller, det gør fint. Men altså, det er jo ikke bevidstet. Det må jeg nok indrømme. Kom, så vil jeg vælge en ting, som jeg helt klart synes, var pengene værd, hvis det var, at jeg blev tvunget til at købe en ting fra boksen af. Det vil helt klart være den her. Den her Dr. Botanical creme her. Jeg synes virkelig, den er fin. Den giver også en god mængde fugt, så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Men det var sådan set alt for den her video. Har du prøvet nogle af de her ting her, må du da meget gerne lige smide ned, om du synes om dem. Kan du lide dem, eller kan du ikke lide dem, og hvor godt du kan lide dem, eller kan lide dem. Og ja, med det sagt, så var det alt for den her video. Jeg håber, vi er meget nødt til at gøre, så må du meget gerne lige smide en thumbs up. Det er mig en positiv retning. Glem ikke, at jeg elsker jer, og så ses vi i næste video.